Ladies and gentlemen, velkommen til en... jeg tror faktisk lige, jeg skruer lidt ned for lyden allerede. Det kan jeg mærke, der skal jeg lige have lidt mere ro på. Ja, som I kan se, jeg lige sidder og læst kommentarer på den sidste video. Men velkommen til i hvert fald en lidt mere... Ja, det bliver sgu nok en lidt mere rolig City Skyline-video. Det er de altid sådan. Forholdsvis rolig, men jeg har fået noget... Jeg ved faktisk ikke, om det er almindelig influenza, eller om det er corona-røver, der er der. Det har sgu lige været i mit nærmiljø på det seneste herinde for et par uger. Og nu lige pludselig har jeg fået det rigtig skidt. Jeg har lagt på sofaen de sidste to døgn. Jeg er kommet lidt op på sofaen i dag, og så tænkte jeg... Jeg har lyst til at game lidt, og hvis jeg alligevel skal game, hvorfor så ikke lige optage lidt? Og så har jeg læst en masse kommentarer på den sidste video, og så tænkte jeg, men jeg kan lige prøve at se, hvor langt jeg kan nå. Jeg ved ikke, om det bliver en fuld video, eller hvad vi ender med og hygge med, men i hvert fald velkommen tilbage til Cities Skylines 2, hvor jeg har fået masser af dejlig feedback som altid, så det håber jeg bare, at I vil give igen. Like videoen og smid de der lækre kommentarer, som gør, at jeg har noget at ligesom arbejde med. En kommentar, jeg har set et par gange, det er, at der er mange, der vil ønske, eller i hvert fald nogen, der vil ønske, at jeg kælede lidt mere for byen, sådan detaljegraden i byen. At jeg sådan gik lidt mere op i detaljerne, i stedet for bare sådan at pløje igennem det. Og det synes jeg faktisk, jeg er ret i, at det kunne man godt lave lidt mere lækkert. Og så er der mange, der har skrevet, at man altså kan lave veje, som man ikke kan parkere på. Sådan at der er mere plads til bilerne, og sådan at der ikke vil være så meget trafik, og så man nemmere kan komme igennem. Og det kan jeg jo godt se, jeg er ret i. Og det der også er, det er, at man kan jo lave et kæmpe stort parkeringshus. Men hvis folk de bare holder sådan lidt i vejen, de holder i vejen på vejen, herude i villakvartererne, eller ved lejlighedskompleksområdet er det jo egentlig, så er der ikke nogen, der bruger parkeringshusene, som man kan tjene rigtig mange penge på, eller i hvert fald okay mange penge. Prøv så at se her. Men man kan åbenbart lave veje, som man ikke må parkere på. Så jeg overvejer at erstatte alle vejene i det her kæmpe, det mest tæt bebyggede område, jeg har i hele Hjørring, hele min by. Det er det her. Så spørgsmålet er, om jeg kan se... lad os se her. Bum, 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 bum. Jeg ved ikke, om jeg kan finde det, hvordan man overhovedet gør. Kun... En gade, hvor kun fodtrafik er tilladt. Medium roads, 4-lane road, with a divider, 3 lanes, okay. Det her, der har jeg lidt svært ved sådan lige at vide, hvordan er det lige præcis, jeg gør det. Jeg kan måske også trykke på vejen, eller hvad? Nej. Jeg kan måske lave en... er det fordi, at jeg laver en bestemt inddeling, måske? Kan jeg lave et distrikt, hvor man ikke må gøre det? Eller er det bare mig, der er helt galt på den? Under alle omstændigheder, så er det i hvert fald noget, vi skal arbejde på. Det tror jeg, det er at fjerne alle de her parkerede biler. Eller vi skal ikke fjerne bilerne, vi skal bare fjerne muligheden for, at de parkerer her. Og så laver vi et kæmpestort parkeringshus, som gerne skulle give os noget indtægt i stedet. Om det lykkes, det ved jeg sgu ikke helt. Jeg kan ikke garantere det. Men vi er i hvert fald bevæger os godt op af de her milestones. Vi er en busy town, og vi er på vej til en kæmpe milepæl, når vi får 46.000 XP, så kommer vi op og bliver en big town. Så er vi altså en, ikke en stor by, men en stor, hvad kan man kalde det, sådan en landsby. Jeg ved det ikke helt. Fordi hernede, der kommer large city, og det er jo en stor by. Og så kommer metropolis og megalopolis. Hvor du henne, polis. Så det er ligesom de valgmuligheder, der er. Okay. Det kan også være, at vi skal tjekke. Jeg har faktisk rigtig mange af de her development points, som vi fortsat ikke har brugt. Okay, her. Large roads, de er meget gode at bruge i områder, som har høj trafik. Hvor man må køre hurtigt. Okay. Så er der highways. Der må man ikke lave zoner omkring. Okay. Så er der lyskryds. Automatisk parkeringsbygning. Der bruger elevator. Wow. Et undergrundsparkeringshus. Og det er også virkelig sejt. Jeg tror, hvis vi unlocker det der undergrundsparkeringshus, så tror jeg, vi unlocker avanceret vejvedligeholdelse og så large roads. Så har vi eddermame også brugt en hel masse her. Lad os prøve at se, hvilke muligheder vi har inde under.
Latros, der har vi 6 lanes, 4 lanes, 8 lanes, der er godt nok rigtig mange. 7 lanes, kun i en retning. Det er godt nok helt gag-gag, så meget man kan lave her. Hvad hvis man bare sådan straight up brugt replace tool, og så lavede... ja, vi vil komme til at slette en række af huse, men til gengæld, hold nu ferie. 6 lane road, er du gal, mand. Men det vil gøre, at vi i den grad skulle slette noget område værk her. Så er det overhovedet worth it? Det er jeg ikke helt sikker på, om det er. Jeg er simpelthen ikke sikker på, om det er worth it at slette alt det her. Bare for at få nogle større veje. Men igen, vi skal kæle lidt mere for tingene. Vi skal gøre lidt mere detaljeorienteret på det, så... Jeg tror heller ikke, vi skal være bange for at slette noget by. For at bygge det op igen på ny og gøre det endnu bedre, endnu mere effektivt og endnu pænere. Det tror jeg absolut ikke, man skal være bange for at gøre. Så det overvejer jeg faktisk lidt, at det er at det, vi er ude i. Jeg er dog lidt træt af, at jeg ikke rigtig kan finde ud af. Jeg er altså ret sikker på, at hvis man skal inddele byen her. Lad os lige prøve at se, hvis jeg gør sådan her. Laver et nyt distrikt. Bum, bum, bum. Bum. Er det så ikke noget med, jeg kan trykke på det distrikt? Jo. Og så kan jeg sige... Gated community. Heavy traffic ban. Så må tung trafik ikke komme ind. Recycling. Man skal betale en afgift for at parkere ved vejsiden. Okay. Spændende. Så jeg kan ikke... Jeg kan ikke afskrive, at man ikke må parkere, men jeg kan sige, at man skal betale en afgift, når man parkerer der i hvert fald. Med mindre, at det er fordi, jeg senere kan låse op for et eller andet. Lad os prøve at se, hvad jeg låser op her. Great Town, no. City. Jeg tjekker bare lige, om jeg låser op for det senere her et sted. Nej, så bliver det bare loan limit, jeg låser op for. Så af hvad jeg kan se, så må jeg altså ikke... Hvis vi prøver at lave et nyt distrikt, sådan her. Hvis vi tager hele det område her, hvilket vil være ret sindssygt. Hvis vi bare gør sådan her. Hele det her tæt bebyggede område her. Nå, det er fordi, at vi lige vil være ude af mappet her. Så gør vi sådan der. Og så gør vi sådan der. Hvis jeg må jeg det? Overlapping items. Hvad er det, der overlapper? Nå, det er den anden zone. Og det er den her zone, som jeg lavede for lang tid siden. Okay, got it. Den sletter vi bare lige. Så hvis vi laver et nyt distrikt her. Bum, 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 bum. Og bum. Så har vi lavet Sunset Corner her. Og der er vi enige om Energy Consumption, Gated Community, Heavy Traffic by Recycling, Roadside Parking Fee. Så hvis vi laver Roadside Parking Fee her. Nu har jeg aktiveret det. Så nu skal man betale en fee for at parkere her. Og så skulle der være en slider, hvor jeg simpelthen kan... ja, okay. Så her der kan jeg simpelthen gøre det røvdyrt, hvis man vil parkere her. Altså sådan virkelig dyrt. Det kunne man gøre. Gør det sådan virkelig dyrt. Og så kan man måske gøre sådan, at det er billigere at parkere i parkeringshuset. Hvad skal vi kalde det her distrikt? Det her, det kan jeg godt lide. Jeg synes, vi har fat i noget nu. Vi har fat i noget nu. Det her, det kalder vi for... Vi kalder det for Inner City. Fordi det er sådan... Det er jo sådan... Altså, det er der, hvor der er aller flest. Altså, vi kan også kalde det Downtown. Vi kalder det Downtown. Downtown. Vi kalder det Downtown her. Ja. Og, wow, not enough electricity. Okay, så skal vi hen til vores kulkraftværker her. Hvad siger de her? Hvad producerer vi? Vi forbruger 40,5 megawatt. Vi producerer 40,4 megawatt. Så det ligger altså sådan lige på grænsen. Men det vil sige, at vi går ind under vores services. Og så sætter vi budgettet op til 100 nu. Vi har kørt på 94% ud af mulige 100, som sådan er standarden. Nu sætter vi budgettet til vores strømafdeling lidt op. Det vil sige, at vi betaler lidt mere for vores sådan kulkraftværker, fordi de arbejder på lidt højere tryk. Men
Hvis vi starter spillet igen nu, så skulle vi gerne se de her strømikoner forsvinde ret hurtigt. Fordi vi konsumerer 4 eller 40,5 megawatt, men nu producerer vi 43 megawatt. Ja. Men jeg synes faktisk, at jeg skal lytte til jer. Og så skal vi være mere tilfreds med vores by. Vi skal synes, at den er lavet ordentligt, og den fungerer. Og det tror jeg faktisk, vi gør ved, at vi laver en langt større vej her. En langt større vej. Vi bruger replacement tool. Bum. Bum. Og det betyder, at der er flere lanes her. Bum. Lad os se her. Bum. Hvorfor må jeg så ikke bygge det her slope to steep? Åh, det er fordi, vi har noget værk, der kommer ind her. Ja, okay. Sådan der. Så tror jeg, det virker. Ja. Så nu erstatter vi bare alle de gamle veje her i downtown med større, bredere veje, som også har en divider i midten. En lidt bredere divider, det vil sige, at der kommer sådan lidt luft. Alright. Og det synes jeg egentlig bare, vi skal fortsætte med at gøre hele vejen rundt her. Her er nok mange, der parkerer hernede. Og igen, det er vi ikke så interesserede i. Jo, de må gerne parkere der nu, fordi vi tager en enorm fee for det. Men vi er egentlig mest interesserede i, at de parkerer i parkeringshuset. Okay. Så prøv at se nu. Nu har vi altså gjort det ser allerede ud. Skipper lige der. Så der er allerede ved at blive bygget nye huse, som lige skulle tilpasse sig. Jeg kan så sige, at vi skrotter lige... her er det egentlig en park. Jeg tror, det er en park, det her. Det er det. Og den synes jeg faktisk ikke, vi skal, men den synes jeg, vi skal relocate. Faktisk måske skal vi relocate den oven i en af de her nye bygninger, der vil blive bygget, inden den når at blive bygget. Det er vi ked af. Okay, hvad er det, der sker her? Condemned. Den der, eller hvad? Bum, jamen så væk med den. Alright. Jamen, godt, godt, godt. Hvad er det for en zone, der er der? Hvorfor er der ikke blevet bygget der? Sådan der. Okay. Fordi nu har vi en hjørnegrund her. Og det bliver rigtig godt, det her. Nu har vi en hjørnegrund her. Underground parking building. Okay, det syge det er, at den her kæmpe store mofo af en bygning. De her enorme parkeringshus her. Ikke også? Det koster 225.000. Undergrund koster 285 eller 282.000, så det koster lidt mere for det undergrunds for undergrundshuset, ikke også? Men det koster 10.000 om måneden at have det der overground. Det koster kun 7.000 at have underground. Og det er jo sindssygt tiltrækkende. Meget tiltrækkende. Så hvad var det vi tog i byen? Lad os prøve at se, hvad var det, vi tog i byen her for at parkere. Der er stadigvæk mange, der parkerer, men det vil også give os en... Altså, det skulle gerne give os en signifikant indtægt. Hvis folk, de rent faktisk vælger at parkere i byen. Okay, lad os lige prøve at tjekke downtown. Hvad var det, vi tog for parkering? Vi tog 20, simpelthen. Ja, så det er ret dyrt at parkere. Hvis man tager IP-huset, så koster det kun 15. Og der har vi vores første kunde. Fedt. Fedt, fedt, fedt. Så nu har vi altså vores første kunde her. Der kommer en mere. Så nu har vi altså biler, der bruger parkeringshuset. Og det giver altså endnu en indtægt. Der er altså masser af biler, der er holdt op. Det bliver da nok brugt. Hold da ferie. Og igen, nu giver vi folk muligheden for, prøv at høre, hvis du absolut skal parkere roadside, fint nok, så gør det. Men vi foretrækker, at du bruger parkeringskælderen. Det er billigere, det er bedre for byen. Og prøv at se efficiencyen, den er allerede rigtig god på den her bygning. Det er rigtig, rigtig godt. Så det er lækkert. Så det er lækkert. Nu har vi lidt problemer heroppe, hvad er det for noget? Ja, og det er jo så fordi vi har lavet bredere veje her, der gør det lidt kaut for tidligere bebyggelse. Fordi vi har sådan
vi er kommet til at... Jamen, vi er kommet til sådan at mase dem her lidt. Og det er jo fair nok, at de synes, det er lidt træls. Vi er kommet til at mase dem lidt. Jeg tænker, vi vil gerne have lidt store bygninger her måske. Så vil vi gerne have nogle rækkehus her. Og så må vi lige se, hvad vi gør herefter. This building is in the wrong zone or outside the zoning grid and will be demolished soon. Ja. Der er rigtig meget af det her nybyg her, som ikke lige fungerer så godt. Sådan er det. Så må de demolish det og så bygge noget nyt. Simpelthen fordi at pladsen den har været lidt kav. Om nu bliver de der færdige nogle af de der. Nå, så bliver der bygget rækkehus eller hvad. Okay, fair nok. Jamen jeg tror faktisk automatisk de bliver demolished, og så bygger de automatisk noget nyt efterfølgende. Nu kommer der lidt rækkehus og noget her. Hvordan med trafikken? A pedestrian path connection is required. What? En er der et fodgængerfelt der bliver krævet her, eller hvad siger du? Er der ikke fodgængerfelt på de her veje her? Det er der da. Det er der da 100%. Hvad er problemet? Der er 100% fodgængerfelter. Der er der lige her. Der er masser af fortog og fodgængerfelter. Stop med at være sådan en crybaby. Okay. Nu glæder jeg mig så til at se downtown sådan. Er det noget vi kan se på indtægten det her? Hvis vi sådan kigger på government. Jeg gad jo godt se på hvad vi rent faktisk tjener af ting og sager. Lad os se her, revenues. Det her, det er de fees, som indbyggerne de betaler for at bruge byens produkter. 43.000 tjener vi altså lige nu. Nu gad jeg jo godt have set, hvad den var på før, så vi kunne have set, om der var en stigning. Det ville have været lækkert, men det kan være, vi kan se her. Budget, income, lad os se her. Parking fees. Wow. Det er det 30.000. 35.000. Hold nu ferie, mand. Så hvad er det mål på? Det er mål på måneder her. Er det over 30.000 vi får måneden for parkeringsfees? Hvis det er sandt, så er vi meget glade. Hvad er der sket her? Uha. Har vi en politibil på vej, eller hvad? Okay, godt. Men den holder der et lidt uheldigt sted. Altså, hvad laver den bus der? Nu bliver han nødt til at overhale indenom. Jesus. Jesus, man. Nå. Jeg skulle simpelthen bare lige køre forbi og lige vink til ham, og så var der styr på det. Hvad sker der her nu her? Se, det der, det er jo irriterende. Folk, der parkerer der, det giver ingen mening. Det er simpelthen... Okay, det er noget rigtig lort, det her. Ja. Jeg ejer jo det her land nu. Tidligere var det jo... jeg kan også lige købe lidt mere land her, så vi kan komme lidt ud til siden. Den her hovedvej her, det var jo uden for min by, så det var ikke et land, jeg kunne gøre noget ved som sådan. Men nu ejer jeg jo det her stykke, så jeg kan gøre ved den her hovedvej, hvad jeg vil. Så jeg tænker faktisk, om vi skal gå helt large road på den. Og så simpelthen sige, jamen you know what? You know what? Jeg kunne godt tænke mig at bygge en 6-sporet vej her. Kunne det give mening? Vi kan også bygge en 6-lane one-way. Vi kan også bygge en 4-lane one-way road. Det er nok sindssygt det her. En 4-sporet one-way road. Det er det jo sindssygt. Der er 4 spor i den her retning. Jeg tror ikke engang den kan være her. Men det her, det skulle altså gerne gøre god ting for trafikken, håber jeg. Ja, så begynder det at blive lidt svært her.
Jeg tror lige vi pauser spillet, fordi det her det bliver også helt grimt. Lad os lige prøve forfra her. Okay. Så vi kører videre med vores vores firesporede ensrettede vej her. Hvis vi kan få det til at fungere. Ja tak. Fire spor burde virkelig gøre det mere flydende, hvis du spørger mig. Og jeg tænker egentlig, at vi bare fortsætter de fire spor ud, indtil vi ikke sådan rigtig har kontrol over vejnettet værket længere. Det har vi ikke herovre, fordi så begynder det at komme for langt væk. Nu bygger vi så bare ind af den anden vej. Der skal vi også have fire spor. Så bygger vi bare til højre for vejen. Hvis vi bygger den her til venstre, kan I se, så overlapper den. Så er vi nødt til at bygge ud den anden vej, for der kommer jo lige dobbelt så mange spor. Ja, så er jeg lidt spændt på at se, hvad vi gør her. Sådan der. Ja. Jo, det er ret sejt spillet selv sådan passer til. Tilpasser. Ja. Og det passer lige nøjagtigt med, at det godt kan være her for byen. Og så har vi problemer. Det er fordi, der er en søjle fra den her bro her, der går her. Så den skal vi lige have pillet lidt ved. Det er ikke specielt svært faktisk. Vi er det en tosporet ensrettet vej, så gør vi så den her page op. Prøver vi så om ikke vi kan få den til at hælde lidt før. Og så gå over på den her led, fordi så tror jeg at søjlen er længere inden. Ja. Så tror jeg faktisk at vi fik løst det ganske enkelt. Ej, hvad sker der nu? Nå, det er vejen herover der driller nu. Altså den her. Kan det passe? Lad os lige få bygget det her til at starte med. Og så kan vi altid lige få det andet rettet ind. Bum. Bum. Og bum. Sådan der. Så ved jeg ikke helt hvad det er jeg har lavet her. Men det ser i hvert fald rigtig dumt ud. Kan jeg ikke få lov til bare at fortsætte vejen? Lidt mere lækkert, tak. Hvorfor skal den slå sådan et knæk der? Det er lidt træt af. Okay, der er, er det jorden, der slår et bump? Hvorfor skal den slå det knæk der? Det er altså lidt træt af. Lad os lige prøve igen. Wow. Jeg ved simpelthen ikke lige hvad der foregår her. Men jeg tænker at vi bare lige prøver at gøre det her for så at se om den brokker så lige så meget her. Det gør den. Wow. Det er fordi den skal gå den anden vej. Vejen. Ah. Det er det en one way road. Jeg tror jeg skal bygge den sådan der. Og så i den her retning. Ellers kan spillet ikke forstå det. Nej, jeg byggede den. Jeg trak den op af. Men vejen den går jo ensrettet nedad, så jeg tror bare, det var derfor spillet ikke lige kunne følge med. Men nu virker det. Okay. Så har vi et eller andet her. Nå, det er fordi, det bliver sådan en bro, eller hvad? Så skal vi lige have nogle tilkørsler til at virke her. Frakørsler. Og det er tosporet, som jo vist nok gik ud her et sted. Wow. Kan vi lige få sænket det niveau der lidt? Ja, og så skal den jo bare på her et sted. Bum. Er der så ikke okay styr på det? Nu har vi altså lige fordoblet antallet af lanes ud på den største vej, vi har i spillet. Som er sådan en slags omkørselsvej. Det hjælper dog ikke helt på tilkørslerne her, ser det ud til. Men må ikke. Men det er heller ikke meningen, der skal være lyskryds her. Der skal altså ikke være lyskryds her. Det skal der overhovedet ikke. Jeg vil bare nødt til at sige nej. Der skal ikke være noget lyskryds der. Det er en kæmpe stor. Altså hovedvej. Der skal ikke være noget lyskryds. Whatsoever. Der skal flettes. Det er hvad der skal. Der skal ikke være noget lyskryds. Hvorfor er det, du vil have lavet fodgængerfelter og alt muligt lort? Det kan jeg så godt fortælle dig. Det skal vi ikke have gang i. Den vil rigtig gerne have lavet de der fodgængerfelter der.
Så hvis jeg gør sådan, nah, så kommer der fodgængerfelter og lyskryds og alt muligt bøvl. Hvilket er helt skidt. Det er ikke det, vi har brug for. Det er det altså bare ikke. De der trafikpropper der. Jeg ved, hvad jeg har gjort forkert her, sådan at den vil give mig de der fodgængerfelter. Jeg vil bare gerne have den. Hvad så hvis man fletter ind til bare en enkelt vej? Nej, så igen, så vil den lave fodgængerfelter ud af det. Det er jeg godt nok lidt træt af. Hvorfor den gør det? Mærkeligt, det synes jeg da ikke, jeg har prøvet før. Den plejer at være ret god til at lave de der flette forhold. Til gengæld så ser det ud som om, at trafikken den bliver lidt mere glidende nu. Jeg ved godt, der lige er den prop her, vi lige skal have afsluttet. Men med de her 4 spor, 8 spor i alt, når man tager begge retninger med. Altså, prøv at se allerede nu, hvordan vi får blødt trafikken ganske pænt op. Hvis jeg lige trykker spol her. Prøv at se trafikken nu. Der er stadigvæk lidt kø for at komme ind i byen, men prøv at se nu. Og proppen den er væk. Trafikproppen er væk. Der er stadigvæk lidt kø for at komme ind i byen. Og så er der slet ikke noget kø. Så er trafikproppen fuldstændig fjernet. And that's what you love to see. You love to see it. Okay. Lad os så se her. Jeg synes godt, det er weird, at der, den vil have lyskryds her. At der skal være fodgængerfelter og det ene og det andet. At der ikke er en anden måde at gøre det på. Jeg ved om jeg kan trykke på et eller andet, der gør at den tvinger. Prøv at se der igen, nu er der lyskryds. Og jeg vil jo egentlig bare gerne have en tilkørsel. Det irriterer mig lidt. Men det er jo sådan det er. Så det er jo ikke sikkert at det lige kan blive anderledes. Det bliver det bare næsten nødt til. Så skulle man... Hvad hvis jeg starter den her, og så... Næh. That is weird, man. Ja. Nå, så går den nedenunder. Er det, fordi der er lidt hævning der? Boom. Det er fandme mærkeligt, hva'? At den vil have sat et lyskryds midt det hele. Og det dur jo bare ikke. Nu er sådan helt, om vi bare skal fjerne den vej der, fordi det giver mig totalt OCD, at den ikke vil gøre det korrekt. Hvad er det, du bliver ved med at sige med det her? No pedestrian access. Er det fordi jeres hus vender indad, eller hvad? Men det kan jeg jo ikke gøre for. Det skal jo bare lige vide. Og så bygger I et nyt hus. Okay, så lad lige mig fikse det her. Ja, okay. Jeg kan godt se problemet. Men så er det også lidt dumt, I bygger ind her. Right, så laver jeg bare lige de her huller om til noget villaværk. Og så må vi se, om de kan udnytte pladsen. Og ikke, hvis ikke, så er det også fint nok. Så ligger vi bare sådan der. Okay, hvor mange biler er der parkeret i vores anlæg her? 48 biler, som hver har givet 15 bucks for at få lov til at parkere. Lad os lige prøve at gå ind her igen i vores budget og se på parkeringsfees. Altså, vi ligger jo og snuser til de der 30.000. Og det er månedligt, går jeg ud fra. Hvilket er ret sindssygt. Det må altså også give en god indtægt til byen. Alright, nice. Nice, nice, nice. Så nu fik vi lidt løst sådan... Ja, der er stadigvæk mange, mange biler, der parkerer her på de her veje. Men det betaler de dyre domme for at få lov til at gøre her i downtown. Dyre domme.
de betaler altså overpris i forhold til parkeringshuset. De betaler 20. Hver evig eneste bil, der er parkeret her, betaler $20 til os, hvilket er fuldstændig sindssygt. Men altså, vi er jo ligeglade. Vi klager ikke. Vi er bare sådan lidt fint nok. Det gør I bare. Og til dem, der vil have det lidt billigere, så kør hen i parkeringshuset. Lad os lige prøve at kigge på grafen igen her over, hvor glade folk egentlig er for at være i byen her. Så deres helbred er det grønne. Det er sådan, det er dalet en lille smule. Så er der, hvor godt de har det. Det er på vej op igen. Måske efter sidste video, hvor vi har indført, jeg ved ikke hvor mange parker og det ene og det andet. Så har vi godt nok nogle problemer her. I det her nybyggeri herinde. Ikke nok vand. Ikke nok elektricitet. Nå, det er fordi den bygning, den lå... Nå, den lå ud til den vej her. Oh, my bad. Det var fordi den bygning her, den lå ud til den vej her. Den var koblet til den vej her, og ikke den vej herinde. Ah. Det beklager jeg. So sorry. Den var koblet til den vej, der gik ud af der. Virkelig nederen. Nå, så må vi bygge noget nyt. Det duer ikke, at jeg bygger en vej ud der, bare for jeres skyld. Alle de her ikoner, er det stadigvæk en bug, eller hvad? Not enough customers. Jeg synes jo ellers nok, vi har... bygget, så der er masser af mennesker, der bor i det her område. Vi har fået vores fodboldbane op at køre. Vi har vores popmusikers mansion. Med hans horse ranch. Så har vi hele strandvejen hernede. Spørgsmålet er, om vi burde lave strandvejen til et distrikt, og skal vi gøre det? Det synes jeg faktisk, vi skal. Lad os gøre strandvejen til et distrikt også. Vi kan køre ned her måske i sted. Så gør strandvejen til sådan et lidt mere eksklusivt område, tænker jeg. Bum. Og det her det er jo så strandvejskvarteret. Ikke sandt. Spørgsmålet er, om vi skal prøve at gøre det til sådan et gated community. Det reducerer kriminalitet i området, men man skal arbejde inden for samme område. Ja, okay. Speed bumps. Vi kan bande, at man kører med motor, altså benzin- og dieselmotor derinde. Det kan man gøre. Man kan gøre sådan, at de skal genbruge. Vi kan sætte skatten op, så det er dyrere at bo herinde måske. Det er også sådan lidt et fint kvarter, men hvordan gør man det til et fint kvarter? Der er høj kriminalitet faktisk herinde, står der. Wow. Det kan vi jo ikke lide. Lad os lige prøve at undersøge, hvordan det fungerer. Vi har 2 politistationer. Alle vejene er orange, det trods for, vi har 2 politistationer, som egentlig afdækker områderne. Okay. Vi har kun arresteret en. Men der er alligevel en sådan, okay, der er 4 kriminaliteter, der finder sted per måned. Og de lykkes med 75%. Det vil sige, at der er altså en rigtig stor mulighed for at slippe af sted med det, hvis man gør et eller andet kriminelt. Spørgsmålet er, om vi i stedet for at bygge en ny politistation, skulle gå ind i budgettet for politiet. Og så sige, politi, 62% kører vi kun med. Vi kan også sætte den op på 76%. Og så se, om det gør en forskel. Bliver vejen ikke gul der i stedet for orange? Det er som om, vi fik afdækket det lidt mere der. Men spørgsmålet er, om vi også går i underskud nu. Det kunne jeg jo godt forestille mig, vi går lidt i underskud nu. Fordi at vi er gået fra at betale de der lige under 50.000 om måneden til at betale 60.000 om måneden. Nu betaler vi 63.000 om måneden.
Og nu synes jeg faktisk, at vejene er mere grønne, end de gule. Så vi gav lidt mere budget til politiet. Måske lidt flere biler, der kan patruljere. Lidt bedre effektivitet. Kræver så også lidt flere penge. Nu gik vi fra... Hold da ferie, vi gik lige fra... Altså, vi gik fra at tjene 900 i timen til at tjene 3.000 i timen. Vores... Vi tjente mere, efter vi satte politibudgettet op. What? Efter vi satte politibudgettet op, tjente vi mere. Fordi folk blev mere trygge i byen måske, eller hvad? What? Strandvejskvarteret er faktisk stadigvæk orange, men det er også den dårligst dækkede del af byen. Det er helt dernede ved vandet. Det er jeg klar over, at der skal ske et eller andet. Men vores indtægt gik op, selvom vi forøgede budgettet til politiet, hvilket virker ret sindssygt. Men spørgsmålet er, om det bare er det generelle indtryk. Jeg kunne også se, at med det samme fik jeg XP på grund af indbygger happiness. Med det samme fik jeg XP på grund af indbygger happiness. Spændende. Spørgsmålet er, om vi kan, hvornår vi kan se det. Om vi kan se deres well-being skyde op af. Alright. Under alle omstændigheder, budget, wealth, money. Jeg gad jo godt, jeg kunne se, lad os lige prøve at se igen her, parking fees. Er det, der var selvfølgelig mange, der lige skulle prøve det, men nu er det gået lidt ned igen, eller hvad? Det ligger altså stadigvæk pænt på de der 25.000. Og det der er fedt, det er, at selv hvis der er en del, der sådan tænker, jamen jeg gider ikke bruge P-huset, du ved, jeg parkerer bare på vejen. Jamen fint, det må I gerne. Jeg kommer til at tjene, hvad, sådan 33% mere, hvis jeg parkerer på vejen. Så altså, be my guest, hvis du hellere vil parkere på vejen. Det ser da lidt træls ud, men jeg synes også tydeligt, at man kan se, at der er blevet færre biler på vejen, efter vi har lavet parkeringshuset. Fordi der trods alt er 63 biler, som normalvis ville være fordelt ud af vejen, der nu holder her. 108% effektivitet. Det kører altså bedre end bare standard. Happiness igen. Okay. Vi mangler rigtig meget. Lad os se her. Vi mangler rigtig meget nogle business zones her. Så jeg overvejer, om vi bare skal blande det lidt sammen med kontorzonerne her. Vi har jo lavet sådan et kontorområde her. Og jeg tænker, at vi godt kan få lidt et butikszone ind. Bare for at fylde noget af pladsen ud. Men det er da lidt skidt, at Strandvejen er det mest usikre sted at bo. Fordi det skulle faktisk forestille at være high-end kvarteret. Ikke sådan lidt lækkert. Så det er der træt af. Offentlig transport er også noget, I har spurgt rigtig meget om. Så det overvejer jeg da også, om vi skal til at have gang i. Det koster 62.000 om måneden. Det koster 150.000 at bygge et busdepot. Men det koster 62.000 om måneden at vedligeholde det. Eller at have det. Drive det. Hvilket er sindssygt. Hvad siger vores indtægt nu? 4.000. Efter vi har sat politibudgettet op, så er vores indtægt bare steget helt vildt. Okay, der var lidt negativitet fra rækkehusen her, fordi den blev lagt lige op af, men ellers god stemning. Okay. Så skal vi have styr på det her. Det her sted, busdepotet, det vedligeholder og tanker og opbevarer busser. Ja. Du kan opgøre den med ekstra garage og elektriske busser. 101% effektivitet, 102. Der er 16 ansatte. Der er 0 busser i brug. Nok fordi vi vel ikke har en busrute. Korrekt. Du kan sende elektriske busser ud. Ja. Og en garage, der huserer flere busser. Ja. Godt nok. Hvordan får jeg bygget en busrute? Okay. Lad os se her. Vi skal jo have gang i sådan en rute her.
Okay, busstoppested. Hvor skal vi have sådan en? Her måske. Her. Skal jeg ikke tegne ruter, ligesom jeg skulle i det gamle spil? Eller er det bare sådan lige meget? Det er i hvert fald noget, folk de sådan tænder på. Folk er glade for busstoppesteder. Jeg sætter dem på hver sin side af vejen, det ved jeg ikke, om det er åndssvagt. Det gør jeg altså. Industriområdet burde vel egentlig også have busstoppesteder. Sådan lige når man kom ind-agtigt. Og så skal vi selvfølgelig også have et helt nede i downtown somewhere. Sådan lidt centralt inde i downtown, ikke? Alright. Er busserne begyndt at køre endnu? Nej, det er de ikke. Så jeg har stadig ikke formået at på en eller anden måde få det. Der er 0 vehicles in use. Så jeg har ikke formået at få gjort sådan, at busserne rent faktisk kan køre. Og det gætter jeg det på, for jeg ved i 1'eren, City Skylines 1, der skulle man selv tegne busruterne. Her. Her var de. Okay. Det her det brugte jeg virkelig meget krudt på i sidste video, så det er lidt spændt på, om jeg kan finde ud af at gøre her. Jeg tror så det er det. Jeg tror ikke det fungerer det der, men jeg har lavet 2 waypoints faktisk. Hvordan fanden sletter jeg et busstoppested? Jeg tror ikke det er en god idé det jeg har gang i her. Hvordan fanden gør jeg det? Okay, jeg kan godt ramme det. Ja, så siger de godt nok lidt negativ. Men altså, jeg tror det er fint nok, at der bare sådan er en. Korrekt? Jeg tror altså, det er. Der skal bare være et hvert sted. Det tror jeg så giver lidt mere mening. Jeg tror også, det bliver nemmere at lave ruten, så. Okay. Lad os lige prøve forfra. Så vi starter. Nå, der er faktisk en bus, der er begyndt at køre. Super. Vi har bare ikke lige nogen rute endnu. Beklager. Det ligger også helt åndssvagt tæt op ad hinanden, det her, jeg har lavet hernede. Så er det da bedre, at man lavede et stop. Måske der. Og så måske helt nede på strandvejen et sted. Det synes jeg vil give mere mening. Og så måske helt herude. Ja. Jeg kan også godt lave et helt herinde med kontor. Okay, lad os lige prøve igen nu. Det giver mere mening der. Okay, så her, derover, ned til strandvejen, op i det her kvarter, så ud til industriområdet. Så rundt her, derinde, og så hele vejen hernede. Tilbage. Er det ikke en vaskeægte rot det der? Måske der skulle have været et stop mere nede i downtown. Måske i starten af downtown. Der kunne godt have været et stop mere i downtown. Må jeg godt bare klikke en på måske? Er den automatisk klikket på, eller hvad skal der? Ja. Jeg tror, jeg har gjort det nu. Uden rigtig at vide det. Eller hvad? Nej, jeg skal have den sådan til at gå ind og tage fat i busstopstedet. Okay. Am I doing it right?
ikke rigtigt. Kan man ikke bare sådan sætte busstoppestedet? Og så den automatisk sådan klister sig på, eller hvad? Det må jeg ikke. Det gad jeg jo godt. Eller man i det mindste bare sådan kunne. Altså den her kunne jeg godt tænke mig at kigge på her. Okay, det tror jeg også den gør nu. Jeg ved ikke helt hvordan det fungerer. Alright. Hold da op, er det busser alle dem der? Hold da ferie. That is a lot of traffic. Hold da op. Vi har 0 passagerer med. Sådan. Men vi skal også lige i gang. Jeg gætter på, at det ikke lige går sådan super godt lige nu. Men alle busser er i gang her. Der står faktisk, at den kører med okay effektivitet. Skal vi prøve at se her. Parkeringsafgifter er på vej op voldsomt igen. Spændende. Lad os se her. Hvad hvis vi gerne vil have et budget for vores income, men vores... Jamen, parkeringsafgifter vil vi gerne følge lidt med. Jeg kunne også godt tænke mig et public transportation fees. Det skulle vi altså også gerne se et bump endnu. Hvad koster det at køre med bussen? Det kan jeg ikke se, eller hvad? Det koster måske bare gratis, eller hvad? Hvorfor skulle jeg så lave det, hvis det er gratis? Det giver da ingen mening. Okay... Hvad kan jeg gøre for at... Busser og taxier, de giver en alternativ form for kørsel i byen. Intercitybusser, de transporterer indbyggere og turister imellem byerne. Ja. Men jeg synes ikke, jeg kan få lov til at bestemme nogen som helst form for indtægt på dem. Her ser vi, og det er simpelthen busruten, hvor vi ser den køre. Ja. Vi ser, hvordan den har 0 passagerer med, og bare er en kæmpe stor udgift for os. Der må jo være et eller andet sted, hvor jeg kan vælge at sige, hey, jeg skal eddermame med at have nogle penge på det her. Spørgsmålet er bare lige, hvor? Ah, okay, her er der noget. Det er ikke umiddelbart ser det ikke ud som om jeg sådan rigtig kan tjene penge på det. Det er bare sjovt, fordi under grafen der står der jo under income public transport fees. Det kan selvfølgelig også være det, fordi der bare ikke er nogen der har taget en bus overhovedet. Er der nogen med de her busser her? Lad os prøve at kigge. 0 mennesker. Ja, okay. Ja, okay. Spændende. Og det må jeg lige have undersøgt, hvordan og hvorledes, fordi at... Åh, gud. Hvad sker der nu her? Ja, nu begynder jeg godt nok også at være presset hernede ved Strandvejen. Ej, de mangler også ligevognen. Som ikke kan komme frem på grund af massiv trafik her. Og det er simpelthen den store vej, der kører rundt her, som folk de kommer ind i det her nye rækkehusområde, vi har lavet. Der er en lægebil, der mangler. Der er flere lægebiler, der ikke kan komme frem. Der er både lægebiler og ligevogn, der simpelthen ikke kan komme på plads her. Det er noget rigtig skidt der faktisk. Igen noget infrastruktur, der simpelthen driller. Kæmpe infrastrukturproblem her. Det er godt nok noget skidt det her. Det er noget skidt det her. Hvad gør vi så? Så skal vi endnu en gang ud og opgradere noget vejnetværk eller et eller andet. Det er lidt barskt. Fordi vi har jo været der en gang, hvor vi virkelig bare har... Altså man kan sige, nu brugte vi noget tid, krudt, energi på at gøre det herover, hvor jeg faktisk synes det fungerede rigtig godt.
den her bydel fungerer meget bedre nu. Vi får aldrig symboler om, at folk har svært ved at komme frem eller noget som helst. Det spiller bare herover nu. Crime scene. A crime has been committed her på skolen. What? Og så holder politibilen selvfølgelig i tæt trafik og kan ikke komme frem til skolen. Amen. Jeg sværger, infrastrukturen i den her by her, den dur bare ikke. Det gør den bare ikke. Den dur bare ikke. Så den der politibil skal ned til skolen, som er dernede. Hvad er det også for en vej, du kører? Det giver ingen mening. Hvorfor holder du der? Hvad med, at vi bare koblede kontorvejen på her? Det ville da ikke være helt dumt, ville det? Hvis vi bare koblede kontorvejen på her. Ville det være helt dumt? Er det jo selvfølgelig skabe et lyskryds, som vi for guds skyld ikke gider. Vi gider ikke det der lyskryds. Eller så skulle man lave klassikeren med, at man smadrer en rundkørsel op her. Det vil give lidt mere sådan trafik her. I form af, at bilerne ikke kører helt så flydende. Men til gengæld så, jeg prøver at se der er faktisk mange, der benytter sig af netop at køre ind den her vej. Der er faktisk rigtig mange. Hold da op. Der er virkelig mange. Og så kan man jo bare i sådan helt... Så kan man stille sig selv spørgsmålet, skulle man så have en vej med ind i downtown også, for ligesom at bløde trafikken lidt op. Jeg tænker, at vi laver en rundkørsel her også, for jeg gider ikke de lyskryds der. Det er simpelthen nogle flaskehalse, de ender med at kreere. Hvorfor er det, jeg har så mange bygninger, som er kollapset på grund af manglende vedligehold? Jeg tror, vi skal have noget mere road service her. Ja... Nå, her kan jeg sgu da lave fodgængerfelter, bredere, fortog, gadelygter, træer, alt muligt lækkert. Okay, har vi en... Vi har ikke en eneste vejvedligeholdelsesbygning. Okay. That is about to change. Boom. Vi har simpelthen bygninger, der kollapser over det hele. Nu skal vi have vedligeholdt de veje her. Kæmpe bygning her. Vi har et rigtig stort vejnetværk efterhånden. Og som vi også kan se her med det samme, der har været hissigt brug for vedligeholdelse af vejnetværket. Hold nu ferie. Wow. Det er jo sindssygt det her. De bliver bare ved med at komme ud. Det ender med, alle 10 biler, de kommer ud og skal i brug. Hold da ferie. Det er også en ret stor stigning i budgettet at få dem til at køre rundt. Men forhåbentlig er det også noget, der glæder folk. Så vi kan få noget happiness increase. Stadigvæk problemer hernede ved Strandvejen. Det her, det tror jeg, vi skal have kigget på i næste video. Vi skal have lavet noget eksklusivitet i Strandvejen. Ved Strandvejen. Og så skal vi have styr på trafikken. Fordi det her, det er et kæmpe knudepunkt. Der er 0, og der er 15 passagerer med den bus, der er 7 med den der. Men det er stadig ikke noget, de betaler for. Okay, got it. Men det her, det skal vi have gjort noget ved i næste video. Ladies and gentlemen, tak fordi I har set den her video. Jeg sætter virkelig pris på det, jeg håber I har liket. Skriv en kommentar. Og så ses vi i den næste City Skylines 2 video.